Hej. Og du skal ikke bare dreje lidt tilbage, for den optager meget højt. Okay, okay. Du behøver ikke være tæt på. Ej, jamen, skal jeg nok lade være med så. Det vi så ser her, det er kampen mellem Chanceness og Stelzik, hvor Morten er den, der har vaskemaskinen med AIDS. Og Stelzik er hende der skyder med ting. Hvem tror du vinder, Nick? Det ved jeg ikke, altså. Morten har vundet de sidste tre gange, de har mødtes. Okay. Har jeg fået at vide. Er han blevet god til at håndtere sin vaskemaskine, eller hvad? Det tror jeg. Det tror du. Så, men nu fører jeg Lars, så det kan kunne begge være. Ja. Det er det der færdige lidt lort. Hej vinger, det er jo ikke. Vi kommenterer Smash. Ja. Vi er ikke så gode til det. Det er lidt skuldt. Bliver der bare kommenteret på det. Det bliver det til crewer. Ah. Det må være crew-fjernsynet. Åh, ja. Ja, okay. Ja. Det var fin vaskemaskine der, Morten. Det var mega hype. Solidt spillet. Og det er Stelzi og Lars. Stelzi og Chanceness. Stelzi og Lars. Stelzi og Lars. Men det er Mellas, så han kan ikke spille Lars. Han kan ikke spille Chanceness. Og det var fint spillet. Så er det bare Peach. Og det var lidt fælde æsker. Jeg synes, det er tydeligt at se, at de begge to godt ved, hvad det skal være. Men ja. Det er meget lige. Der var nogle fine nåle, han kastede der. By the way, hvem skal jeg spille med i første gang? Nej. Nå, det ved jeg heller ikke. Det finder vi ud af. Nu ser vi lige at se en spændende kamp her. Oh shit, at Lars overlever. Vi skal lige synkronisere. Nå ja, den er 05.35. Det burde være sikkert der omkring. Og her så vi, at Morten fik Lars igen. Det er en kamp, hvor Peach har lidt svært ved at blive luften. Jeg ved ikke, om den her gør det. Ja, men Fawzi og Fizz er mega gode spiller. Det er måske bedre for Peach, kan vi det. Jeg tror godt, Lars kan lide den i hvert fald. Ja. Det kan være, det er Lars' syngebane. Nej, det er Battlefield. Og det er Battlefield. Så ikke en turnifact. Ja. Et fint mærke. Jeg tror. Desværre, hvor havde han ikke nok procent. Lad os se. Så. Jeg vil sgu godt stige. Det er lidt en stalemate lige nu. De hygger sig lidt. Hej Andreas. Vil du, vi kommenterer kampen herovre. Er det første landkamp? Det er første. Første kamp. Wow, det lag I har på det der. Eller hvad man kalder sådan noget. Han er en bombe. Shit, nigga. Og så var det bare vaskemaskinen. Så der er næsten lige at spille til ham før. Det gør mig bare endnu mere ærger over, at han ikke ramte bomben, ikke? For det var meget mere hype, end han dræbte ham med vaskemaskinen. Ja, det er det første kamp. Det skulle jeg jo lidt, det der. Chance havde lige en bombe, men så ramte han ikke. Ja. Ja, og ja. Du skal kommentere Lukas' kamp lige om lidt. Ja, det har jeg lovet ham. Der er ikke nogen mulighed for, at vi kan gøre det der billede større. Min smash, det byer bosses for. Nej, det er en middelbolig.
Man kan jo sagtens se, hvad der foregår. Ja, men det gør lidt ondt i øjnene. Ui, den er tæt, det her. Kan vi ikke... Nej, det skal nok. Fordi kommentatorerne er travlt med at diskutere billedstørrelser, så vil jeg lige... Men det er også... Er det alt for tæt? Nå, jeg er alt for tæt på, for jeg ved. Nå, så vi så, at Chancy med nød og næppe tabte. Jeg var lige ved at sige det omvendt, men det er 9 ud af 10 alligevel. Og så ser vi her, at... Men er det ikke... Ej, det vil egentlig bare... det vil egentlig bare power ranking, der dikterer, at det her skal være Lars' fordel med Vand, ikke? Han ligger der, han er over Chancy stadig, ikke? Ja, måske, jeg ved det ikke. Så det var ikke et opsæt. Og vi skal så lege på Mute City, ser det ud til. Selvfølgelig skal vi lege på Mute City. Og det er samme matchup igen. På fælles, så kan vi altså godt lige flytte karakterer, så vi giver dem baner. Og ingen baner. Hvad skal jeg gøre, hvis folk i Carlo hæmmer til den match? Vinde eller hvad? Ja, det er den generelle idé, Bosse. Det er ikke så dårligt stillet, kan man sige. Hvad med at spille Falcon? Ej, det var bare dårligt. Jeg går pis. Marf er mega floaty. Ja, men det er også mig, der vil have det. Nu skal I ikke give Nick halve æren for det. Det var også med Oscar i baghovedet, så kan jeg også bare counterpick pop på den bane der. Fantastisk. Car combo. Næsten. Det bliver en svær kamp på syd. I mine øjne skal Lars bare sidde og tænke på, hvad han skal bruge sit counterpick til. Åh, oh, han ramte roen. Og så må Lars gå hjem og øve sig på at spille nogle mere floaty karakterer. Men nu skal man også tænke på, at det er en meget peach-orienteret vane. Hun har det sjovt, når hun er på den. Vi skal altså er der nogen der har styr på alle altså på bracket, mener jeg, altså bliver der spillet midt i så mange steder som man kunne. Jeg mangler stadig at spille den første kamp. Jeg venter på at kommentere Lukas' kamp. Jeg skal spille mod VR, så ja, okay. Jeg mangler at spille min kamp. Hvem skal jeg spille mod? Og hvem skal du spille mod? Er der ikke nogen kampe, der kunne blive spillet derovre? Det kan vi lige om lidt, men hvis vi lige ser den her exciting kamp. Jeg har kaldt den her. Lars har ikke kaldt den her. Det er som om, man ikke... Lars, man kommenterer som om, at alt det Lukas gør, det er med fuld overlæg. Men bare roligt, der kan stadig ske mirakler. Selvfølgelig kan der ske. Altså, jeg tror ikke rigtig på mirakler, og jeg tror ikke på, at Lars vinder den her kamp. Okay. Det var et fint mær. Jeg tror, det bliver... Sige, det afgørende for Lars var at vinde første kamp. Ja. Det gav ham muligheden for at slage at vinde sættet. Når han tabte første kamp, så havde det været... Det var fint. Nu er det også meget dog. Ej, han fik den igen. En lækker jab, han fik der. Mega nice. Men altså, de skal jo, altså der, hvis ikke Chancy udfører et major choke job, så har han den her. Ja. Og det var et fint fair. Han overlever 2 windy procenter, og Sheik kan ikke lege på kanten, for der er ikke nogen til fat i. Ja, det er sådan lidt, det er en sjov bane. Hvad fanden skal Sheik gøre? Brænde op i helvede. Og det er confirmed alt det der? Åbne øjnene, det kan være, det hjælper. Oh shit. Oh nice. Nu bliver det spændende her på sidste stop for begge to. Car combo! The return of the Lars. Plot twist. Sick choke. Lars er en choke, og så smart. Oh, det var nice. Oh, shit. Nice. Oh, Peter! Bilen's frag. Morten misser sit fær. Nå, jeg er fans.
Oh my god. En tæt kamp. Det må man sige. Og Morten så vinder, og så står det 1-1. I det der spændende sæt. Jeg tror, jeg kommer til at sige Battlefield. Hvor er Mini? Jamen, hvor er Mini? Hvor er Mini? Nå, vi kører videre, vi er på Battlecock. Det var en fin edgeguard, han havde gang i der. Og så downsmash, så står vi lige igen. Det er tydeligt, at jeg ved ikke, hvor Mini er. Måske er den i bag. Måske er alle ude at ryge til alle. Det er med ude at ryge til alle. Nå, lad os fortsætte med den her kamp. Det er... Ja, jeg ved sgu ikke lige, hvad man skulle sige. Lars har spillet bedst, og så videre. Ja, det har han. Men vi er stadig kun 1 minut inde i det unge set. Eller sidste kamp. Det er, han får et godt downsmash ind. Downsmash til downsmash combo. Det var tæt på. Det var tæt på, ja. Et fint færre. Du fejlede det der. Fint nær. First blood til Morten. Og så står det lige igen. Det er spændende, mine damer og herrer. Publikum prøver at fucke ham op. Prøver at lave de bedste Stealthy Bings jokes. Han skal bare lukke dem ud. Ja. Shit. Det var tæt på. Det er godt nok spændende. Ja, det er godt nok en lige kamp. Nice back air. Hvis han nu holde fast på det her stok. Ja, give noget procent til, eller eventuelt stå chance ihjel, så har Lars en meget stor chance for at vinde i hvert fald. Det ville være perfekt. Det var kæmpe svært. Pichu Lars små... Hvis han kunne komme foran med 2 spørg. Det var aldrig helt dårligt. Nej, det er det ikke. Det er mega sejt. 70% simpelthen. Stelzik er virkelig på hjemmebane. Ja. Det er fint nær. Det er godt skaffet af Morten der. Ja. Jeg tror måske, det er lidt større, det kan han bruge lige ham. Ja. Se, han har stadig paraplyen. Shit. Er du et større? Shit, det er... Så har... Jeg skal kommentere den næste kamp, ellers vil jeg gerne. Vi kan bare spille, når jeg er færdig med det. Der er masser af setup. Så blev han for grådig. Ville suge ham op. Men det desværre virkede det ikke. Hvad står der herovre? Sig. Glot. Hans PR for Morten 4 stoks, det er 5 minutter. Så det er glot. Ja, men vi... Tillykke til Stalsyk. Nu skal jeg lege. Men altså, kom